Now listen to me, baby. Before I love and leave you. If you fall for me, I'm not easy to please. I'm the start, baby, from the start. I'm break your heart. Ja. Skål. Ja. For vores venskab. Ja. Og hvad har du så lavet her på det sidste? Jeg har bare gået herhjemme og lagt en plan. En plan. Vi skal en tur i Legoland. Skal vi i Legoland? Ej, nice. Ja. Hvem skal med? Det Kun skal os? Ja. Kun Ja. os? Hvordan? Fik du ikke lige en besked? Ja. Ikke noget. Jeg kunne heller ikke. Jeg tror ikke, jeg fik en besked. Var det bare mig? Jeg har hørt forkert. Eller fik jeg måske en besked? Jamen, så skål for Legoland. Legoland. Ad, for satan, hvad fanden er det i mit glas? Hallo? Har du på noget i mit glas?